Velkommen tilbage til Køjkanalen. I dag skal vi kigge lidt på mit filtersetup, og hvordan vi kan optimere det med den relativt begrænsede plads, jeg har. Vi skal kigge lidt på luftsystemet i mit petfilter. Skal jeg have det skiftet ud, have monteret et par luftsten mere, så vi får et godt og jævnt flow i hele filteret. Ideen med at optimere flow, det er egentlig, at vi ikke får så meget slam på bunden. Vi skal ikke rense filteret. Jeg har tidligere haft nogle problemer med, at der har været noget slam på bunden, som har stoppet filteret og givet nogle bakterieproblemer osv. Når vi er færdige med at udskifte luftsystemet, så skal vi kigge lidt på at rotere et bakkeshav og på filteret. Nu må vi se. Det skal nok blive spændende. Jeg har ikke så meget plads i højden at gøre med. Nu ser vi. Det skal nok lykkes. Vi skal kigge på, det er luften. Vi skal have slukket luftpumperne. Vi skal have tømt bunden for medium. Inden vi gør det, så skal vi have flyttet de tre basser, der er i karantænekar. Den skal vi flytte ind til de store. Og så bruger vi karantænekar som muligt bedfilter, så flest mulige bakterier overlever på det her medium. Det vil sige, at det bliver holdt kørende, i stedet for at putte det op i en spand og uden vand, og bakterier de går til. Så nu vil jeg lige flytte fisken. Så blev de små fisk flyttet. Nu er det tid til, at vi skal flytte filtermaterialet. Så fik jeg flyttet mediet og lavet et midlertidigt muligt bed, så filtermaterialet helst ikke dør. Og så lige... Bare lige for at sammenligne med sidst. Jeg har stadig lidt problemer med de der... Det kan man ikke se. De der riste der. Jeg har ret meget... Det kan man ikke se. Der er ligesom sådan en helt klump filtermateriale. Det skal jeg løse på en eller anden måde. Det er sgu ikke godt nok. Det er sgu ikke godt nok, det der. Jeg kan se, der er nogle af de helt små, de der K1 mikro, som sætter sig i selve sigen også. Men det er det herovre, den her luftdel, vi skal have skiftet. Planen er, at hernede i bunden, så sætter vi et T-stykke på. Og så er vi simpelthen grebet ud til en luftdel. Og luftdelen kommer så til at ligge på bunden, i stedet for over bunden. Og så skal der ligge et eller andet inden under selve trummen. Nu skal vi have tømt for vand, og så skal vi have det der sidste. Det er sgu lidt klamt, den der bunke. Jeg har fået det tømt. Så videre. Men der er ikke noget. Der er sgu ikke rigtig noget plads at arbejde med. Så det næste, vi skal i gang med, det er... Det er de her. Bare lidt til stumper. Så nu gør vi lige det. Så har jeg fået lavet noget rørføring. Og så er der en derinde også. Så... ja. Grunden til, at den ligger helt over i hjørnet, det er egentlig fordi, det er der lå mest slam. Så det er sådan, jeg tænker, det skal være. Det giver egentlig meget god mening. Jeg har ikke lige regnet med, at... jeg har glemt spulepumpen, men bare der, så havde jeg egentlig regnet med, at røret kunne køre hele vejen hen. Men sådan skulle det ikke være. Men det giver god nok mening, det her, synes jeg. Så nu skal jeg have den op, og have den limet. Jeg håber, jeg har limet op. Men jeg skal i hvert fald lime den der, så skal jeg sætte den i, og så skal vi egentlig have den sluttet til. Så fik jeg fyldt vand i. Og det ser egentlig nogenlunde ud. Jeg er lidt i tvivl om, den ene luftdel den kom for langt til den ene side. Men
Nu ser vi, der er lidt døde områder over omkring den bagerste væg med over spulepumpen. Men nu fylder vi noget medie i. Nu kommer medie i, og det ser egentlig ud til at køre okay. Der er lige lidt over i hjørnet, som vi snakker om. Men flowet er, der er et godt flow i. Så jeg tænker, at det skal nok gå, når der nu kommer et shower ovenpå, som genererer noget mere flow. Og så her trumlen. Der kan vi se, at der kommer luft op i det hjørne, hvor der var allermest slam i filteret, da jeg tømte det. Næste projekt, det er plankeshower. Hjemmelavet plankeshower. Jeg også skal jeg skrue noget af låget her i, og have monteret nogle beslag, og ligesom den her skal jeg skrue et stykke op langs her, hvor kassen den skal hvile på i den ene side, og så hviler den på selve kanten af filteret i både bag på her og derom. Så kan den stå der. Planen er så, at vi skal have monteret en pumpe på den her, på en eller anden måde, som så skal ned i pumpen selvfølgelig, og så retur op i den øverste kasse, der kommer til at stå heroppe. Og der er planen, at vi kører et 50 mm rør op, deler det ud i to, og så henover. Så jeg ligesom får en bedre fordeling henover løftet. Jeg er lidt spændt på, om jeg kan få plads på grund af loftet, eller om jeg skal til at pille det ned for at få plads til det. Det ser vi. Jeg har fået skåret låget til. Det der så er planen, det er, at den her med huller i, ligesom hviler på den kant her og bagkant. Og så skal jeg ligesom have lavet et beslag her foran til. Og her. Det skal så monteres her. Et par skruer, og så holder den kassen, og så kan kassen egentlig stå helt frit ovenpå. Nu vil jeg tage min kasse, så skal vi lige gennem rodet her. Og det skal jeg. Det er, at vi skal bore nogle huller. Jeg har fået boret huller i fire huller til røret her. Så kan. Sådan der, og ja. Så en endeprop på her. Så de sidder i kassen, og endeproppen holder den så lige i røret her. Så har jeg markeret med malertape, hvor jeg har hullerne, og planen er, at de huller, se her, de skal sådan om den her vej, og så resten af hullerne, de skal, der er en række, der sprøjter lige ned, og så er en, der ligesom sprøjter herud, og det er samme i en anden side. Som sagt, så har jeg markeret røret med malertape og blyant 5 cm fra hver kant, for at undgå, at vandet sprøjter ud over siden. Så har jeg lavet stregerne med 3 cm imellem, hele vejen op.
I første omgang prøver jeg det op med et, jeg kan huske om det er et 7, jeg tror det er 7 millimeter. Og så ser jeg, om der er for meget tryk på. Og hvis der er for meget tryk på, så bruger jeg en millimeter mere op. Og så håber på, at det passer. Hvis ikke, så ja, så ser jeg lige, hvad jeg gør. Der er det der trods alt en variabel pump, så jeg kan justere flow. Men jeg vil gerne have så meget flow over som muligt. Så er der den her. Og jeg var jo selvfølgelig så smart at bestille stumper og glemme de her, hvad hedder de, reduktionsbøs. Så det har jeg lavet ud af et stykke 50 mm rør, jeg har varmet op, og så har jeg egentlig stoppet bøjningen ned. Det må blive sådan, nu når jeg ikke kan finde ud af at bestille de rigtige stumper. Så nu vil jeg lige bore dem op. Så. Det du bruger, sat på. Det er tre rækker. Spænd sådan der. Nu skal vi lade det andet rør. Der er blevet rent monteret. Og limet. Og har jeg sgu også lavet det låg til. Så vandet det ikke sprøjter. Så fik jeg monteret mit bakkeshav, monteret pumpen og lavet rørføringen op til bakkeshavet. Jeg har fået monteret styreenhed til pumpen. Så nu skal vi have det testet, og så skal vi nok have justeret de her huller op i selve spraybaren. Hullerne i spraybaren viser sig selvfølgelig at være for store. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har monteret strips på hen over alle hullerne. Og det gør ligesom, at det hul, der normalt er, det bliver splittet i stedet for én stråle. Så bliver det delt i to stråler. Det vil sige, at jeg får også en bedre fordeling af vand lige over mediet. Håber I kunne lide video. Smid gerne en thumbs up. Subscribe til kanalen. Det hjælper mig helt vildt. Har I nogle spørgsmål til selve bakkeshaveren eller luften, PVC, et eller andet, så smid en kommentar, så skal jeg nok svare på det så godt jeg kan.